Velkommen til denne lille produktpræsentation af Citizens helt nye Dyson printer OP 900 Mark II. Citizen er velkendt for deres printteknologi til specielle applikationer. Citizen OP 900 Mark II er specielt udviklet til kosteffektive og robuste direct print løsninger. Målgruppen er professionelle fotografer, eventfotografer og professionelle fotoforhandlere, der ønsker at yde deres kunder en service i Rolls-Royce-klassen. Citizen OP 900 Mark II er en Dysop termoprinter, der udskriver billeder i labkvalitet i størrelserne 6x4 tommer, 7x5 tommer og 9x6 tommer, alt afhængig af hvilken forbrugsstofkit man vil. Og printhastigheden er henholdsvis 8, 14 og ca. 16 sekunder per billede, altså temmelig hurtigt. Lad os lige en gang se på, hvordan printeren udskriver. Udskriftsopløsningen kan sættes til henholdsvis 300x300 dpi, 300x600 dpi. Printdrivere fås til XP, Vista og naturligvis Windows 7 og understøttes både i 32 og 64 bits styresystemer. Printeren er forsynet med USB 2.0 interface. Ribbon format hedder YNC plus overcoat, og vægten af printeren med forbrugsstoffer er kun 18 kg. Tak fordi du så med, og på snarlig gensyn. Husk at følge os på bloggen og på YouTube. Fotoringen er altid kun et klik væk.